Hej, jeg vil gerne vise, hvordan man søgemaskineoptimerer sin WordPress-side ved hjælp af pluginet Yoast, som er et meget almindeligt plugin, man bruger inden for WordPress. Her har vi en side, der handler om astrologi. Det er astrologi. Og her er den samme side inde i WordPress' admin-del. Og hernede i bunden står der Yoast SEO. Det er så Yoast's vindue her, hvor man arbejder med søgemaskineoptimering. Og det, at man installerer det plugin, der hedder Yoast, det betyder ikke, at man har søgemaskineoptimeret sin side. Det er simpelthen et testværktøj for at tjekke, om man har gjort det rigtigt på sin side. Så det første, man skal gøre, det er at beslutte sig for, hvad for et ord man vil optimere på. Og du kan ikke optimere på en hel masse forskellige ord på en side. Du må nøjes med enten et ord eller en sætning, der hænger sammen. For eksempel, det der er astrologi, eller bare astrologi. Så vi starter med at skrive søgeordet her. Så kommer der sådan en analyse hernede under, hvor man kan se, hvad man har gjort rigtigt, og hvad man har gjort forkert. Og vi kan starte nedefra og se, hvad for noget vi har gjort rigtigt. Der står, du har ikke brugt det fokus søgeord før, det er godt. Og det er noget med, at for hver enkelt underside på din hjemmeside, der skal det helst være optimeret til forskellige ord. Der står der, søgeordet forekommer i den første paragraf. Det vil sige, det er heroppe. Det er jo første ord, astrologi og ikke spådomskunst. Ja, så det er godt. Page title er mellem 40 og 70 tegn, som er maksimum. Og page title, det er den her op. Den hedder også en title tag eller SEO tag. Og den kan man redigere bare ved at trykke her. Og så siger vi, dette er astrologi. Det hedder siden lysets kilde. Så kunne vi måske også lige se det noget med et horoskop at gøre. Godt. Og der står fokus, altså søgeordet findes i URL'en på denne side. Og URL'en, det er det, du ser heroppe, og der står astrologi heroppe. Så det er jo godt. Og så står der tætheden fokus, altså søgeordstætheden er 0,9%. Det er jo fint. Den blev fundet 10 gange. Det kunne godt være lidt mere, men det er åbenbart okay med 0,9%. Teksten indeholder 1151 ord. Det er mere end de 300 ord, som er anbefalet. Og det er noget med, at Google ikke er særlig vild med korte tekster. De vil helst have en tekst af mindst 300 ord. Det er for, at folk skal få noget, få noget indhold i de sider, de kommer ind på. Og så er der noget her, der ikke er så godt. No subheading tags, like an H2, appear in the copy. Ja. Og det er de her underoverskrifter. Lad os se her. Vi kan finde her for eksempel. Hvis nu kunne lave den om til en underoverskrift. Så gør vi lige sådan her. Og går vi herop, og så siger vi H2. Sådan der. Det kunne man sådan set også gøre her. H2, og så er der ingen grund til at gøre det fedt.
Det her, det kunne også snilt være en underoverskrift. Det kan vi så bare kalde for Q3 måske. Sådan der. Sådan. The page title contains a focus keyword, but it does not appear in the beginning. Ja. Det vil sige, det vil godt have det til at starte med. Så gør vi bare sådan her. Astrologi. Sådan. Så står det, der er kun 35, ja. Så kan man skrive lidt mere. Skriv i. Horoskop. Derfor, ja. Så kunne vi for eksempel skrive astrologi. Sådan virker det. Sådan der. Og så er der ingen udgående links. Det er ikke så godt. Men der kunne man jo for eksempel sætte et link ind, der henviser til en eller anden forening eller noget for astrologi. Det vil hjælpe noget på det. Så står der, at den er 34,9 i The Flash Reading Ease Test. Og det handler om, at Google åbenbart godt kan lide, at tekster er rimelig nemme at læse, og der ikke er for mange lange ord. Så står der, prøv at gøre dine sætninger kortere, og brug nogle mindre svære ord. Okay, det er sådan noget, man kunne arbejde på. Så står der, ingen billeder er der på denne side. Og det duer selvfølgelig ikke. Så vi sætter lige et billede ind. Og det var noget med planeterne, så vi finder et billede med planeter. Og så er det rigtig godt at give den en alt tekst. Og der kan vi så sige, ja. Lad os bruge den anden her. Astrologi er en gammel videnskab, kunne vi skrive. Så har vi brugt søgeordet i alt teksten, og det er rigtig godt for jeres for SEO. Så nu begynder der lige noget. No meta description has been specified. Meta description, det er den her. Det var der faktisk før. Okay, så skriver vi. Astrologi er ikke spådomskunst. Igen er det godt at have astrologi lige i starten. Men en ældgammel videnskab, som mennesker i dag kan have glæde af. Ring og hør mere om et personligt horoskop. Sådan. Og der står, a meta description has been specified, men det indeholder ikke søgeord. Nå, det er fordi jeg har skrevet forkert her. Sådan. Så er vi rimelig godt med her. Og det vil sige, at det eneste, der mangler nu, det er nogle udgående links. Måske lidt flere billeder med lidt alt tekster osv. Og så kunne teksten godt skrives lidt om til lidt kortere sætninger og lidt mindre svære.
Men ellers så skulle vi være der. Vi ser updates. Og så har vi fået en fin grøn prik der.